Handywear har fået sig en helt ny hjemmeside. Vi har delt vores produkter op i 8 kategorier: heldragter, poncho, børnetøj, bukser, jakker, køreposer, overtræksbukser, scooterprodukter, regnslag og øvrige produkter. Her går vi ind under heldragter og ponchoer og ser, at der ligger en masse varer, man kan vælge med. Vi går ind på en longjack anorak. Herinde kan man se billeder af jakken og en video. Der er også beskrevet, hvad jakken kan og hvem den henvender sig til. Jakken laves som en sommerjakke eller en overgangsjakke eller en vinterjakke. Jakken bliver produceret ud fra bestillingen. Man kan enten genbestille ud fra den størrelse, man plejer at få, eller ændre sin størrelse. Og hvis det er første gang, så skal vi også have nogle mål på den, der skal have jakken på. Når man så har taget alle mål og fundet ud af, hvad det skal være for en sæson, så kan man lægge den i kurven og gå videre til betalingen. Herinde skal man udfylde alle ens data, og så kan man vælge leveringsmetode. Der er tre forskellige metoder, hvordan man gerne vil betale for sit produkt. Man kan vælge at få tilsendt med en faktura, en ERN-betaling eller betale via sit betalingskort. Og til allersidst skal man så krydse af i jeg accepterer handelsbetingelser og eventuelt nyhedsbrev. Du kan se vores nye hjemmeside på handywear.dk.